folkens! Vi har jo arbejdet rigtig, rigtig længe og rigtig, rigtig meget på showet, som der jo allerede snart, altså det er jo det næste weekend igen, altså det er allerede her den 1. september, der skal vi i gang med første show i Horsens og bagefter til Aalborg, og det er jo helt vildt, at vi allerede er nået dertil snart, men der er altså også sket rigtig, rigtig meget, og ja, Samuel har ikke lidt så meget lyst til med på videoen, men du jeg ved... Jeg har hun er kamerakvinde, hun kan også stå og filme lidt, og så også fortælle lidt omkring tingene. Men jeg vil gerne vise jer lidt, hvordan vores lejlighed egentlig er endt med at se ud nu. Fordi prøv lige at se, hvad der er sket herinde. Har I lyst til at se en lækker house-tour? Fordi nu får I det. Vi har virkelig, virkelig arbejdet meget på det her, nemlig. Og hvis I husker vores show sidste år, hvor jeg der så det, så kan I måske huske, at... Hvad kan man sige, det var måske lidt primitivt af og til. Der var ikke, du ved, det vi egentlig havde med at udstyre os noget, var bogstaveligt talt... to papfigurer, så var det to papkasser med forskellige ting og sådan lidt. Men det skal man heller ikke undervurdere, fordi det var også vores første gang. Det fungerede rigtig godt. Det fungerede super godt, så det vil jeg slet ikke tale dårligt om. Men i år har vi virkelig prøvet at gå amok, og det har vi skam også, fordi allerede var det her. Hvad tror I, der er i de her papkasser? Og lad os bare sige, der er sådan, like, var det 17 papkasser? 14? Der er 17 papkasser, 14 papkasser her. Der vejer omkring 17 kilo stykket. Hvad tror I, vi har købt? Det er dagens spørgsmål til jer derude. Hvad er der i de her papkasser her? Hvad har vi købt? Bogstaveligt talt, en til hver af. Hvad er det? Faktisk to til hver. Så hvad er der i de her papkasser? Det vil jeg faktisk rigtig gerne høre, om I kan regne ud, hvad der er i dem her. Vi glæder os i hvert fald sindssygt meget til at se det i aktion. Det bliver virkelig sjovt at se det her. Du glæder dig som et lille barn. Ja, det bliver mega fedt. Jeg tror, I kommer til at synes, det er så fedt, altså. Og så også. Noget andet er også rigtig sjovt, sådan noget, men også altid har ønsket lidt, ikke? Du ved, sidste år havde vi en papfigur af os selv. I år, der har vi. Prøv at se, hvor stor den er. Det er papfigur, det her. Det er fordi, vi har jo vores showdesign, som man også kan se på den her. Så vi har for mange ting at vise. Det er vores nye showdesign. Der er også plakater derovre, faktisk. Det er showdesignet. Ja, vi kommer også til at sælge merch derovre. Ja, og det bliver både med nyt og gammelt merch. Vi har jo de her figurer, der har vi faktisk fået lavet både Lasse og mig og Sammy som gigantiske papfigurer. Jeg tror, mig og Sammys papfigurer er like 2 meter høj eller sådan noget. Ja, fordi vi sådan har lagt dem oven på hinanden. Lidt ligesom på billedet her, faktisk. Så det bliver, jeg glæder mig så meget til at se det. Men problemet, vi kan ikke åbne dem lige nu. Vi er nødt til at vente med at åbne dem, indtil vi er til det første sted i Horsens. Så lige nu står den faktisk bare fyldt hele vores lejlighed op, og I kan nok godt se, at det fylder godt. Især fordi vi har lige fået vores helt nye bøger, Robin Samse på Skatteøen. Som vi også kommer til at sælge over i showet. Og som man faktisk også kan få på vores webshop eller hele. Og det mere, der ligger også en masse kasser derovre, så det er sådan et... Det kan være, at man måske lige kan... Men det er stadig masser af rod, altså vi kan ikke være i vores lejlighed lige nu. Altså, bogstaveligt talt. Kan jeg klatre ind her? Se, nu kan jeg bare sådan camp. Kan jeg sidde bare herinde i alle kasserne. Du kan bo der fra nu af. Ja, det er der, jeg bor nu. Men nu nævnte du jo også merch jo. Ja. Fordi at der er jo også en måde, der er også en måde, vi skal sælge det på jo, og det har vi derovre. Det er fordi, jeg unboxede på et tidspunkt her for nylig en iPad på. Sidste år, der solgte vi jo merch, hvor at det var Kaja, der stod og solgte det for os. Og det fungerede rigtig, rigtig godt. Bortset fra nogle små ting, det var for eksempel, at man kunne kun betale med MobilePay, og kontant tog vi faktisk slet ikke imod første dag, fordi jamen, vi vidste slet ikke, at det ville være noget, der ville være så populært. Det var også, fordi vi havde haft så travlt med at sætte det hele op. Denne gang har vi virkelig fået gjort det ordentligt nu. Nu har vi både sådan betalingsting, og vi har også fået fat i et kasseapparat, og det er sådan et, hvor der er pengeskuffe i, så når man har betalt med kontanter, så popper den selv ud, og den kan lave kvitteringer til dig og det hele. Så det er bare på en iPad, hvor man lige taster ind og det hele. Det fungerer langt, langt bedre end det andet bras. Meget mere professionelt. Altså lad os bare sige, sidste gang var vores pengekasse, det var bogstaveligt talt en papkasse. Det var en topoer med penge. Du ved godt, det var lidt et problem, ikke? Fordi når man så endte med alle de 20 og alle de 100 kroner, 200 kroner, så er det sådan lidt den der... det er godt nok en dyr papkasse lige nu, ikke? Og man kunne bestemt sådan dog nok se, at det var en pengekasse, men det var lidt det kunne lige så godt være nogen, der kom til at tage den og bare smide den væk, fordi det var mega, en papkasse. Det så også bare mega shady ud. Ja. Så nu er det 100% ordentligt den her gang, og det er godt. Der er faktisk også en anden ting, vi har lavet. Den fortæller jeg ikke noget om. Det er også noget, jeg har været i gang med. Vi har også fået dem her. Prøv lige at se dem her. Er de ikke cool?
Wow, de ser også bare mega cool ud, når de ligger i en. Dem har Sammy designet dem her. Prøv lige at se. Vi har fået lavet sådan en roll-up også det hele, hvor man kan se, hvad det er, vi har i shoppen. Og det var sidste gang, der var det en papkasse, hvor vi havde klistret plakat op på, og vi havde klistret... Ja, vi havde basically bare klistret det med sådan noget spraylim på. Altså, det var sådan en virkelig ghetto-metode. Det her ser meget mere professionelt ud, og det er mig, der har designet det. Det er faktisk ret pænt lavet. Det er virkelig, virkelig blevet pænt. Nå, mange tak. Det takker jeg meget for. Det var også bare mega sejt. Så sådan, nu har vi sådan en ordentlig shop på det hele med. Og vi har to af dem endda. Ja. Den er også bare mega stor, den er højere end dig. Den er faktisk lidt stolt af. Men sidste år havde vi autografkort også, jo, og der havde sådan nogle unikke nogen, man kun kunne få til det show. Du siger, hvis man ikke kom til showet, så fik man aldrig sådan et autografkort. Det er ret nice. Men det der så var med det autografkort, det var lidt, vi har nok lært lidt af vores egen fejl, at der skrev vi i starten faktisk autografkortene, sådan hvor lige efter showet, der sad vi og skrev dem til folk. Og det fungerer ikke, for det tog alt for lang tid, og problemet er, så sidder de der folk der, der holder showet, du ved, dem, som der faktisk har selve stederne, så sidder de altså der, som I, hey, I skal altså også være ude af døren, ikke? Fordi det hele skal pakkes sammen, og prøv lige at tænke, hvor mange ting vi har, der skal pakkes sammen den her gang, det med, vi får sådan kæmpe tæpper bagved os og alt muligt, altså det bliver mega cool, men så sidder de altså, hallo, vi skal afsted igen. Så det kan ikke rigtig lade sig gøre nu at lede og sidde og skrive autograferne. Men vi vil jo ikke snyde folk, så vi har faktisk sådan kort igen i år. Så har vi fået lavet dem sådan rigtig nice nu. Mega fine kort. Og så har vi mig og Sammy allerede i gang med at sidde og skrive dem nu. Det vil vi kan ikke nå at lave dem, imens vi sidder derovre. Men vi kan godt nå at lave dem, inden vi kommer. Sådan så alle får en autograf, som er, så vi nok kan se nu. Jeg snyder ikke. Vi har ikke skrevet dem på forhånd. Jo, vi skriver dem på forhånd, men du ved, de er ikke trykt på, de er skrevet på. Lasse kommer til at have det her, ikke? Hans autograf er mega lang. Han bruger monster lang tid på hver autograf. Sidste gang, da vi var til Bremen, der endte Lasse med at få sådan en blære, hvad hedder det? En vabel. Hans sidste gang til Bremen endte Lasse faktisk med at få en vabel på fingeren, fordi han brugte så lang tid på det. Så kan han lære det. Og mig sammen, vi har mega lang tid til det nu, så vi sidder allerede. Vi har allerede 500 kort nu lavet til, hvor vi begge to er på. Vi sidder sådan og hygger sig lidt tv, mens vi laver nogle personlige autografer. Og det er mega hyggeligt. Lasse mangler casual. Med det samme. Prøv lige at se. Et sejt bord, mand. Ja. Er det cool? Og det var det, man kommer til at så se, som alle kommer til at se. Det er den her side. Det er, vi har fået lavet et helt sådan custom vinylprint og alt muligt. Faktisk det her bord her var original faktisk et puslebord. Som jeg kunne se, den her plade her var faktisk hvid før i tiden. Den har vi spraymalet sort, og så har vi tilføjet sådan en plade på den her. For der var faktisk, den var ikke flad. Så vi har tilføjet, kunne se, det er ikke så tungt, men vi har tilføjet en plade. Men så flad en helt ny design på det, så hvor cool den er. Altså, den ser mega fed ud. Jeg bliver altid med at vise dig. Og den her kommer til at være lidt hjernen af det hele. Fordi jeg er faktisk i gang med at kode showet med noget kodning og sådan noget. Mere vil jeg ikke sige lige nu. Det var lige det, jeg vil gerne vise jer. Jeg har virkelig meget lyst til at vise lidt mere. Og det er svært at sidde og holde det hele hemmeligt. Ikke? Altså, jeg vil gerne afsløre lidt omkring showet en gang imellem. Men jeg vil også gerne have, at det ikke er bare sådan, at alle sammen ved, hvad showet handler om. Allerede med det samme, og I ved alt om det. Men jeg tror godt, I kan regne lidt af det ud allerede. Men det er det, jeg har set. Hvis I synes, det her var en fed video at sidde og se, guys. Og hvis I synes, at hey, hvorfor laver jeg aldrig sådan nogle videoer her mere, hvor I bare fortæller om, hvad der sker, og viser en masse spændende ting frem, som der sker for jer, så må I rigtig gerne lægge et like. Og så husk, fortæl mig, hvad er der i papkasserne? Hvad er der i kasserne? For det er noget, som I kommer til at få. Ja, til jer, der kommer til showet, kommer I til at få det. Nå ja, by the way, reklame for os selv, du ved. Haha, pas på, åh nej, der er en reklame for os selv, fordi at det os selv, det er reklame for, du ved. Nå ja, og advarsel, reklame for os selv. Du ved, vores show er der jo stadigvæk mulighed for billetter til. Men det er nu heller ikke sådan, at man bare kan sidde og tænke, ah, jeg kan bare vente til sidste øjeblik. Nej, for der er faktisk allerede nogle steder, der er udsolgte. Blandt andet Aalborg. Aalborg er faktisk udsolgt. Og hvis jeg ikke husker helt forkert, mener jeg også, at steder som Bremen Teater og Fredericia også er godt på vej til at blive udsolgt. De er meget tæt på. Der er næsten ingen pladser tilbage i de to steder, så det er mere, hvis man skal nå det.
så begynder det altså at knibe, og der er altså også andre steder, der begynder at komme godt på vej. Hvilket er super fedt at se, og det er vi altså super glade for. Og det kan vi kun takke jer for, at der er så mange af der faktisk har lyst til at komme til det her show her. Det er mega fedt. Men man også bare, man kan også godt mærke, nu begynder man egentlig faktisk at blive lidt nervøs. Man håber virkelig, man kan leve op til de ting, man sådan har hypet folk. Lidt også fordi, nu har vi har så mange idéer den her gang her, og så mange større planer i den her gang i forhold til sidst. Men nu har folk også været rigtig, rigtig søde og se vores skønne video. Ja. Håber selvfølgelig også, at folk har nydt den. Og jeg synes faktisk, vi skal fejre det en lille smule. Det synes jeg faktisk også godt, vi godt kunne fejre en lille bitte smule. Fordi er det ikke oplagt? Er det ikke oplagt måske at give billetter væk? Fordi... Her for ikke så lang tid siden, der holdt vi faktisk mig, Sami og Lasse i en konkurrence på Instagram, hvor man kunne vinde 2 billetter. Og nu tænker jeg lidt, nu har I siddet og været så søde at se hele videoen igennem. Og kunne det ikke være fedt, hvis nu at I samtidig med, I skriver, hvad er der i de papkasser der, ikke? Når I gætter på det, så skriver I også lige, hvem det er, I godt kunne tænke jer at tage med til showet. Fordi så trækker vi lod om... 2 billetter til den heldige vinder. Og det skal selvfølgelig siges, at svaret omkring, hvad der er i de her, behøver ikke at være korrekt. Det er lige meget, så længe bare gætter. Det er lige meget, om vi gætter rigtigt. Fordi, helt ærligt, det er altså svært at regne ud, hvad der er i de papkasser. Det er det. Der står jo ikke noget som helst på dem. Det kan jo være hvad som helst, der er i de papkasser. Men bare I skriver, hvem det er, som I gerne vil have med. Så deltager I nemlig konkurrencen om 2 valgfri billetter til et valgfrit sted. Vinderen vil vi annoncere gennem YouTubes community-funktion. Det er sådan, at når I går ind på vores kanal, så står der community, og der kan vi sådan lave post en gang imellem. Der er en gang imellem postet lidt, og der er det, der er vi annoncerer vinderen. Så hvis I vil være sikre på at se det faktisk, så er det en rigtig god idé at subscribe kanalen, og eventuelt tryk på klokken, så får I, hvis YouTube vælger at være rigtig nice, så får I i hvert fald sådan en notifikation om det, når vi annoncerer vinderen. Hold da op, hvor det meget! Jeg havde ikke regnet med, at den her video ville blive så lang. Jeg havde regnet med, at det ville være sådan en kort ind, hvor jeg bare lige viser det. Prøv lige at se det, vi har lavet, og prøv lige at se, hvordan vi har modificeret et bord, og hvordan vi har købt en masse værktøj og lavet det hele selv, og hvordan vi har været mega dygtige og sådan noget. Vi har været mega dygtige. Lavet de her ting herover helt selv og sådan noget, men det blev en lang video alligevel. Men som I kan høre, folks, vi glæder os. Vi glæder os. Vi er nervøse, eller jeg er i hvert fald lidt nervøs, men vi glæder os. Ja. Men anyway, folks. Jeg tror ikke, vi skal nævne så meget mere i den her video. I må så sagt rigtig godt sige, at vi godt kan lide den her type. Men ved du hvad? Jeg vil sige rigtig mange tak for det vej som er, folkens. Og ja, bye bye derude! Bye bye! Og så er Sami også lidt med i videoen. Hendes hænder er med. Mine hænder er med. Bye bye! Bye bye!